kommet hjem fra arbejde. Klokken er 17:41. Jeg har været hjemme i et lille stykke tid. Sådan kvarter måske. Undskyld. Jeg tror altså desværre, jeg er ved at blive lidt syg. Ja. Jeg synes, jeg render ind i alle dem, der er syge hele tiden. Men jeg skal heldigvis ikke noget i weekenden, så jeg håber, at min krop kan få lov til at slappe af og ligesom kan tage det, så jeg ikke bliver syg. Jeg har jo haft så mange aftaler her i løbet af weekenderne, så min krop har heller ikke rigtig lige kunne få lov til at slappe ordentligt af. Men i weekenden skal jeg ikke noget, så jeg skal i hvert fald have lavet nye negle. Jeg kan slet ikke holde ud, at de er så... Jeg ved godt, jeg er stadig øver. Jeg ved godt, at jeg stadig øver mig, men ja, det blev sådan hurtigt en i sidste weekend. Og så skal jeg have lavet noget puslespil og sådan noget i weekenden, tror jeg. Altså, bare slappet helt af. Jeg har lige fundet lidt chokolade frem og lidt sodavand og sådan noget. Bare lige til at se noget julekalender. Det kan godt være, at jeg går ud og laver mig en kop te, faktisk. Men ja... Jeg skal også nok vise julekalenderer, og så vil jeg gerne lige vise, hvad jeg har købt. Den ene pakke har jeg simpelthen pakket ind, fordi det var en julegave. Og så har jeg bestilt noget inden for noget, der hedder Ibsen Design. Som er sådan noget glaskunst. Der har jeg bestilt et nyt glasjuletræ, fordi jeg jo kom til at smadre det. Jeg lavede samme fejl i år, som ligesom sidste år, hvis der var nogen, der fulgte med i vloggen med sidste år, måske kan huske det. Og ellers så kan man gå tilbage og se, at jeg har lavet... Det er fjerde år, jeg laver vlogs. Så nu skal det stå et andet sted, så jeg har en plan. Men det skal jeg nok vise, og så skal jeg nok åbne julekalenderen. Jeg skal bare lige sidde og slappe lidt af og lige få ro på, inden jeg skal til at lave det helt store. Jeg skal heldigvis ikke stå for hverken indkøb eller madlavning, så det er jo altid luksus, når man har haft en lang dag på arbejde. Jeg tænker lige, at jeg vil pakke din giveaway sammen her i en kasse. Bare lige, så kan jeg nemlig tage den med i morgen. Okay, så ikke se mig. Jeg snakker bare lige videre. Så vil jeg nemlig tage den med i morgen, når jeg alligevel skal i Rødovre Center og... Hvad hedder sådan noget? Handle og... på apoteket og sådan noget. Men jeg skulle lige have en kasse, der var stor nok her. Og så putter jeg lige noget, ved hvad, jeg tror lige, jeg finder noget af det bobleplast, der var med i hvad. Jeg putter lige noget bobleplast i, det ved jeg godt, jeg ikke har gjort med de andre, men jeg har lige noget liggende, som jeg fik med i en anden pakke. Så jeg prøver lidt at genbruge. Det er også derfor, der er juleklistermærker. Og sådan rimelig meget over det hele. Eller hvad man nu kan sige. Men ja. Jeg vil lige pakke den her sammen. Og så skal jeg nok åbne nogle julekalender. Klar til dig, Tina. Jeg tager den med i morgen. Nå, nu tænker jeg lige, at jeg vil åbne de her julekalendere og vise, hvad det er, jeg har købt. Det første er en juleting. Det er en glas. Nå, det er ikke noget, jeg har bestilt. Gave fra ibsendesign.dk. Tak for ordren. Nå, der kommer sådan en lille snemand med her. En gratis god stolring ligger også inde på deres hjemmeside. Jeg mindes, jeg husker noget om det. Han kan så bare ikke stå op. Er det fordi bordet er glat? Det må jeg lige finde ud af. Det kan også være, at han bare skal ligge ned. Så har jeg købt en lille julegave til min farmor. Hun har været igennem en lidt hård periode med sygdom, så jeg synes, hun skulle forkæles med en lidt ekstra og speciel
julegave her. Hun elsker delfiner, og den her, den var lige henne. Så jeg synes, hun skulle forkæles med lidt lækkert ekstra i år. Så den pakker jeg lige ned i igen. Jeg beklager altså, hvis jeg hoster, men som sagt er jeg ikke helt på toppen. Jeg tror, jeg er ramt ind i noget sygdom. Det her prøver jeg altså også fra dem, selvom jeg har mere. En ordrebekræftelse, og så er der faktisk sådan et kort her om dem. Det er håndlavede produkter inden for glas- og brugskunst. Form i et flot farvevarieret mix. Så man kan ikke regne med, at de alle sammen ser ud som altså som er ens. Nå, hvad er der her i? Det er min elefant. Det kan jeg se igennem. Prøv at se, hvor er den fin. Den er sådan babylyserød. Kan den stå? Den kan stå. Den skal have en plads. Men jeg gemmer de her æsker til, hvis man nu skal flytte. Nu ved jeg jo, at vi skal renoveres, så om et års tid eller sådan noget, så skal lejligheden pakkes sammen, og så skal vi genhuses. Så ja, og man ved aldrig, hvad der sker, om man har lyst til at flytte. Så det er meget rart bare at have dem. Så er der en snemand, og ham gemmer jeg selvfølgelig også kassen på, for han skal jo pakkes ned her efter jul. En lille glas snemand. Han kan også stå og sidde selv. Og det her, det må så være juletræet. Det var lidt dyrere end det for Rema, og derfor skal det ikke stå. Jeg tror, det skal over, i stedet for det juletræ, jeg købte i Føtex, som står over i nisselandskabet, så tror jeg, det skal derover stå. Hvordan fanden åbner jeg den her kasse? Undskyld, jeg banner. Nogle gange, så skal jeg lige sådan bande af, når jeg kommer hjem, fordi jeg prøver ikke at bande, når jeg er på arbejde foran børnene. Men så nogle gange, så skal man lige bande af, når man kommer hjem, ikke? Fordi alle de gange, man har måske har ville bande, så man ikke gør det. Ej, og det er pakket virkelig godt ind. Hold da op. Jeg skal da gemme den her indpakning, så der ikke sker noget med det. Jeg har også forskellige kasser med julepynt, hvor at for eksempel mit Royal Copenhagen er i en kasse, som står øverst. Fordi så maser de andre kasser dem ikke, og det er sådan en her. Så de ting, der kan gå i stykker, har jeg. Og lidt dyre julepynt har jeg der. Men det er simpelthen et... Hold da magle, for meget tape, der er her. Og nu øler jeg flamingoen. Selvfølgelig gør jeg det. Nå, gør jeg nok ikke så meget. Men den her indpakning skal i hvert fald også gemmes. Det er et glasjuletræ. Det ligner præcis det andet faktisk. Der er bare lidt flere julekugler på, fordi så de er nemlig også i glas. Det er ikke, eller det er sådan nogle forskellige. Det var sgu da utroligt. Se, så er der forskellige sådan julepynt på juletræet. Det vil jeg altid. Så det der må jeg sidde lige og rode med. Det var lige lidt sværere. I dag er der en crispy mint med. Og en te. Det er en organic green kakia. Økologisk kakia er en japansk grøn te baseret på fire slags stænger. Stilke kviste fra tebuske, camille signs og en masse ord, jeg faktisk ikke kan læse. Forsøger at afbalancere de formodede yin og yang elementer i maden. Når her, det der kakisha er en mest anvendt te i en mabiansk diæt. En diæt baseret på fødevarer, som har beskrevet af Zen-buddhismen.
Kosten forsøger at afbalancere og formode yin og yang elementer af maden. Økologisk kakisha, jeg håber jeg udtaler det rigtigt, har en mild nødeagtig og let cremet smag. Den kan laves op til 3 udtræk på denne te. Første træk 70 grader og 80 grader vand 1 minut. Andet tredje træk 70 og 80 grader vand i 2 minutter. Ja. En japansk grøn te. Hold da op. Det var lige lidt mere specielt end som to. Sephora Collectives. Er det også en maske af en eller anden slags? Det er noget mango, tror jeg. En hårmaske. Nå, okay, der er sådan en overnight. Jeg skulle lige forstå, hvad det her var. Det er en mango hair sleeping mask. Overnight hair mask. Og så er der sådan en hair cap, hvad hedder sådan noget, en badehætte-agtig. Også, jeg skulle lige forstå, hvad konceptet var her, hvor du ligesom sådan putter den der maske ind i hovedet. Man skal placere masken i tørt hår, og så placere den der cap hætte over håret og lade det virke natten over. Og så skal man så rense den af, ikke? Hvad stod der her? Det kunne jeg ikke lige læse. Sephora Favorites. Makeup Forever Hydra Boost Step 1 Primer. Min yndlingsprimer er jo Milk. Og så kommer Tarte. Måske, Hydrating. Jeg plejer at være meget godt til min tørre hud, men den glæder jeg mig til. Jeg har faktisk kigget på den før, at jeg gerne vil prøve den. Men har bare ikke lige fået taget mig sammen til at prøve den, fordi nogle gange de der lidt dyre produkter, så er man lidt bange. Jeg er i hvert fald lidt mere bange for at springe ud i det. Fordi at hvis det så ikke virker, så har man måske spenderet 300 kroner på noget, der ikke virker. Men nogle gange køber jeg det jo også sådan noget. Men lige med sådan noget primer foundation, der skal jeg lige tage lidt tilløb, kan jeg godt mærke nogle gange. Bill Assorter with Hidden Plastic for Change say, I have peace of mind working here. There is no discrimination on the base of gender or weight level. We are all treated equally. Undskyld, jeg fik lige holdt mig på munden. Men jeg er også bare herhjemme. Væk. Lip care stick. Det er sådan lidt tykkere. Ja, ej, den prøver lige. Ja, det er sådan en vild fed lip care almond milk fra The Body Shop. Så har vi Victus. Ej, det er utroligt, jeg får ikke til at være syg. Jeg håber som sagt, at det bare i weekenden, at jeg kan få slappet ordentligt af og ikke lave noget som helst. Og så komme over det på den måde, fordi jeg overgår ikke at skulle til at være syg. Sidste omgang halsbetændelse og mellemørebetændelse, der havde jeg det så dårligt. Altså jeg kunne ikke, jeg snakkede også med en af mine kollegaer om det, at jeg snakkede med et par stykker af mine kollegaer om det. Det var sådan, jeg havde det sidste jeg var syg, jeg ville slet ikke, hverken træk vejret. Jeg har jo snakket med min kæreste om, jeg kunne nærmest ikke engang trække vejret, fordi jeg var så snottet, og jeg havde ondt fra øret, og sådan helt ned i maven faktisk. Det var vildt mærkeligt, fordi at det er ligesom ikke sådan, jo det er forbundet, men ikke, ja, jeg synes det var mærkeligt. Jeg havde ondt i halsen, jeg kunne ikke synke, jeg spiste, jeg drak kun drikkejoghurt for eksempel, hvis jeg skulle have noget at spise, så spiste jeg måske en chiquitos eller sådan noget, ikke? Altså, det var vildt. Jeg havde bare en hals gjort ondt, når jeg sank, og jeg kunne ikke, det kunne jeg heller ikke rigtigt, og jeg kan mærke, at det er samme sted, det starter, og jeg kan mærke, at det er samme symptomer,
Som på det tidspunkt, og jeg håber bare ikke, det er sådan en tur, jeg skal igennem. Det orker jeg ikke lige før jul. Så jeg håber, at jeg bare lige kan komme over det. Vi bare få slappet af, fordi nu har jeg haft så mange lange uger og weekender, hvor at jeg bare har haft planer både fredag, lørdag og søndag. Ikke? Altså, så jeg håber bare en weekend, hvor jeg kan slappe af, kan gøre det. The Rituals of Namaste Glow Radiant Anti-Aging Serum. Yes. Det var det, jeg ville for i dag. Jeg tror, jeg vil spare lidt på stemmen til i morgen. Fordi der har jeg tidligt fri. Så der håber jeg, at jeg kan få filmet lidt mere af vloggen. Jeg har allerede fri kl. 12. Jeg skal til behandling halv et år på Glostrup Psykiatrisk. Og så kører jeg hjem derfra, så det kunne være, at man skulle lave lidt. Ej, jeg skal også lige i Røde Center sende den der pakke og på apoteket, så det kunne være, at man lige skulle tage en lille kop kaffe der i Røde Center eller et eller andet. Og så, eller tage den med hjem, og så bare lige slappe af, ja. Ja, og måske hygge lidt. Ja, jeg håber, I kunne lide den her video. Hvis I kunne, så vil jeg gerne huske at give et like og abonnere og kommentere. Husk, at min giveaway fra i søndags kører stadig. Den slutter jo på søndag. Og derfor, jeg tror lige, jeg genbruger den her sorte kasse, så jeg ved, hvilken en det nu er, jeg lovede væk i videoen i søndags. Og hvis I kunne tænke jer at følge med lige ud bag kameraet, så vil mine sociale medier, som altid, skrive i beskrivelsesboksen. Og ellers vil jeg have et dejligt, hvis I skal. Hej.